Morgen og velkommen til bloggen. Jeg synes, det er meget tidligt i dag. Jeg synes ikke, jeg har fået lige så mange timer søvn som normalt. Sådan er det. Så må jeg sgu bare lære at finde ud af at sove. Men jeg er kommet med bussen. Jeg er lige stedet i Ribe. Og nu er jeg på vej op til min skole, Handelsgymnasiet Ribe. Det ved jeg efterhånden alle sammen. Fandme sagt mange gange. Men i hvert fald lang dag i dag. Det går nok. Så skal jeg spille badminton i aften. Det bliver mega fedt. Lad os bare få det bedste ud af dagen. Kan du have en rigtig dejlig dag? Ikke med i de videoer. Godt. Det er sjovt, hvis det er, man drikker, at den går. Man så lige rammer. Og hvis man så lige rammer det rigtige, så prøv at komme ind. Skal det se, det er sjovt. Hvis man lige rammer den rigtige vinkel, så ser ens tænder og mund bare kæmpe stort. Jeg kan ikke se det. Kunne man ikke? Nej, men man kunne høre det der. Så har vi fået fri fra skole. Sidder og venter på bussen, sammen med de her to skønne herlige damer. Udover at vi selvfølgelig har vores egen biler, og vi kører hjem, men vi skal arbejde. Vi skal arbejde. Jamen altså, det... Hårdt tjente penge. Vi kan ikke alle sammen leve af YouTube. Det er derfor, jeg tager bussen, jo. Det er lige præcis sådan, man lever, altså, når man er YouTuber. Du må gerne køre med mig. Jeg gider bare ikke køre. Du må også gerne køre med mig. Turen går til Silvan. Det vil jeg sygt gerne. Turen går til Føtex. Det vil jeg sygt gerne. Hvem vinder? Jeg kører faktisk om 5 minutter. Men hvorfor vil du sige mig? Så var jeg sådan lidt, kender en, som skal med til. Og så gik hun fuldstændig. Er det godt lys her? Ja, der var det. Ja. Lav det mærkeligste ansigt, du vil komme på. Det var stadig mærkeligt. Nej, det fordi, jeg skulle lige tænke. Okay. Nej, men det var faktisk, fordi jeg skulle lige sige noget her. Jeg har en masse gymnaster, som sidder og ser det her. Og de kommer hen til mig til træninger, og så siger de rigtig sådan, jeg har set dig i Frederiks video! Og jeg sidder og tænker sådan lidt, hvem? For det første siger jeg ikke, hvorfor gider de se min video, ikke? Nej, jeg tænker, hvem Frederik? Fordi du hedder jo ikke Frederik, du hedder jo... Kulle! Det... Ja... Nå, okay. Det var ikke sådan, jeg gjorde. Ej, må du ikke lige prøve? Jeg vil gerne se, hvordan du sidder, når du gør det. Nej, du er sikker! Du har jo zoomet jo, man kunne ikke se det. Det her er en lille her kulde, han har klasse henne. Det hedder 3C Innovation. De er sgu nogle sære snegle. Tak fordi I så med vloggen. Med Christian, der står på grøderne i dag, jo. Christian føler på diarré, eller noget? Du vil tage en ske til det, ja. Ja, det var godt. Jeg gør sådan noget. Så jeg får spist noget aftensmad, og lige nu der står jeg og venter på Mina, som kommer hen, og vi skal spille badminton her om 20 minutter. Kommer lige der. Nej, tak skal du have lige måde. Jeg tror, Jeppe han vil foreslå, at vi skal spille single i dag. Altså, Jeppe han skal ikke spille i dag, jo. Kan han ikke? Det er Michael, vi skal spille med. Vi skal jo smadre dem fuldstændig. What the fuck, har I fundet ud af det? Så er vi kommet til Hovborg i den røde satan derhenne. Den der. Nu skal vi hen og spille badminton. Vi venter lige på de andre gutter. Vi får overtaget Jeppes spil i dag af Michael. Fordi Jeppe han er i København. Så han kommer lige og erstatter ham i dag. Den gode gamle Michael. Kommer lige dernede, eller hvad?
Så har vi fået spillet badminton. Nu er vi nødt til Holsted igen. Vi står ude foran Jakobs hus. Vi skal ind og drikke op kaffe, fordi han smutter til USA i morgen i et par uger til Florida. Så vi skal lige ind og sige ordentligt farvel til ham. Niklas, Niklas, for helvede har vi samlet dig op henne. På vejkamp. Det vil sige, lad være med ikke at få noget arbejde. Det er pissefejlet. Får jeg en fucking uddannelse. Det bliver den her. Nej, hvor er det dumt. Det var ikke længe, jeg lige nåede at være hos Jakob, inden vi skulle ned i Fakta og hente snacks. Nu er vi på vej op til Jakob igen. Har du noget, du gerne vil drøfte? Eller sige? Perfekt. Jeg er også en gut fra England. Det var det ikke, jeg kan huske, at jeg fortalte mine af den historie. Så har jeg ikke kunnet være en gut. Jeg husker bare, at jeg skulle give. Jeg ville afsløre, at jeg havde den her historie. Nej, det fik jeg ikke afsløre. Så er jeg kommet hjem igen, efter en rigtig, rigtig hyggelig aften hjemme hos Jakob. Det er fandme mærkeligt. Nu tager Jeppe og Jakob afsted til Florida i USA. Jeg går til hverdag i skole sammen med Jakob. Så nu har jeg lige nogle dage uden ham. Vi plejer at holde ud rimelig hårdt sammen derhenne i skolen. En ting, jeg kunne gøre, nu når at Jeppe og Jakob tager afsted til Amerika, så kan I hoppe ind på Jeppes kanal. Han er også YouTuber, min ven Jeppe. Han vil filme videoer dernede fra. Og jeg tror også, han har lovet mig, at han vil sende nogle clips hjem til mig, sådan en gang imellem, måske hver dag. Og så kan jeg lige give jer en lille update på, hvordan de har det dernede. Det kunne være meget fedt, ligesom at inddrage dem i det. Sådan at man får sådan et perspektiv af, hvordan det er at være i Danmark, og hvordan det er at være i USA. Nu er der meget med valget dernede og sådan noget. Og jeg tror, at Florida, det er en stat, hvor der er... Det er meget op at køre. Så det kunne være lidt sjovt at få fanget nogle ting dernede på Jeppes kamera. Men der er sådan en infokort, hvor I kan gå ind og tjekke Jeppes kanal ud. Han har lavet videoer i nogle måneder nu efterhånden. Så det er meget fedt. Det kan I tjekke ud. Jeg tror, at han laver videoer imens han er dernede. I må ikke have mig op på det. Men det mener jeg, hvis han sagde. Mange tak, fordi I sagde med i dag. Jeg håber, I nød det. Husk at følge med igen i morgen, hvis du har lyst. Klokken 15 som altid. Kan I have det dejligt. Hej hej.